Tak skal I have, venner. Jeg hører rygter om, at der er en kvindelig formand her i lokalet, som skal slæbes i retten. Ja, jeg tænker ikke på dig, Helle. Så har du i hvert fald holdt noget skjult for os. Nej, det er selvfølgelig DSU'ernes formand, jeg refererer til. Camilla. Tænk så, Camilla, hun har kaldt de gule for fup-forretninger. Fy, Camilla. Det er en jur, jeg påstår, Johnny Nim. Hvor er de gule så? Her der skal jeg selvfølgelig passe på ikke at komme til at sige det, der lægger mig først for. Fordi så kommer jeg nok med dig, Camilla. Men de gule forretninger, det er jo nogle forretninger, der er bygget på det grundlag, som vi har skabt i den organiserede fagbevægelse. Det er finansieret af os, det er skabt af os. Det betyder jo, at den modernisering og den vedligeholdelse, der sker, er aftalegrundlaget, det betaler vi, det betaler dem, som er organiseret i de overenskomstbærende organisationer. Man kan jo sige, at det er ganske smart tænkt af dem. Det er fikst, men fagligheden er falsk. Vi skal fortsætte kampen. Vi skal advare imod indholdsløse reklamer på glittet papir. Og vi skal advare mod foretagende, der kalder sig fagforeninger, men i virkeligheden ligger i gråzonen mellem kynisk spekulation og falsk varebetegnelse. Til jer i DSU, til DSU'erne, der vil jeg sige, at vi er skide stolte af jeres arbejde. Vi takker for jeres opbakning. Og til Johnny Nem, der vil jeg sådan set bare sige, god tur i retten, du har jo prøvet det før. Meget er nået på de to år, I har siddet ved magten. I har taget fat på skat, på førtidspension, på fleksjob, på dagpenge, på sygedagpenge, på folkeskoler og meget mere til. Vi er stadig udfordret på økonomien, men det løsner. Det går i den rigtige retning, og I har banet vejen. Et fokus står over alt andet i jeres arbejde. Det er kampen for fuld beskæftigelse. I LO der deler vi den første prioritet fuldt og helt med jer. Fuld beskæftigelse er og vil altid være den socialdemokratiske arbejderbevægelses første prioritet. I har med reformerne sikret, at vi i fremtiden har hænder nok. Nu er tiden inde til at skifte fokus. Skift fokus fra det at skaffe hænder til at sikre, at der er brug for dem. Skifte fokus fra det at skaffe hænder til at sikre, at de er skruet ordentligt på. Det jeg taler om er selvfølgelig skabelse af job og mere uddannelse. Det er jo især vores arbejdsløse, som har brug for uddannelse og job. Det kræver investeringer, men det kræver også en ordentlig beskæftigelsespolitik. I LO har vi jo opfordret til, at der laves en national alliance om en beskæftigelsespolitik. En alliance, hvor det er arbejdsløsheden, der er problemet, og ikke den arbejdsløse. Hvor vi viser tillid og ikke mistillid til de arbejdsløse. Hvor vi sikrer et nyt og forbedret dagpengesystem, og hvor vi starter tidligt og med individuelt perspektiv. Og sidst, men ikke mindst, en alliance, hvor uddannelse og opkvalificering er nøglen til varigt job. Det minder mig om, at jeg skal huske at sende en hilsen til KL og Erik Nielsen. Det glæder mig, at det er gået op for kommunernes formand, at uddannelse det kan hjælpe folk i arbejde. Det er jeg rigtig glad for. Det er fint. Men jeg vil nu gerne fastslå, Erik, at hvis du tror, det hjælper at tage 6 ugers selvvalgt uddannelse for dem, som har brug for det, for at give dem til kontanthjælpsmodtagerne, så tager du fejl.
Det er ikke velovervejet. Jeg mener decideret, det er forkert. I stedet så vil jeg gerne opfordre jer til, at I også træder ind i alliancen, så vi sikrer, at de arbejdsløse får en ordentlig behandling. Lidt mere om det med uddannelse. Uddannelse er jo det vigtigste værktøj i en effektiv beskæftigelsespolitik. Uddannelse er vejen frem til en arbejdsstyrke, som kan konkurrere på et globalt marked. Det kræver en indsats fra os alle. Vi skal sikre et uddannelsesløft af hele arbejdsstyrken, hvor den ufaglærte lærermedarbejder løftes til faglært, og den faglærte pædagog får endnu mere uddannelse. Vi skal sikre, at alle børn og unge kan læse og skrive, når de forlader folkeskolen. Og vi skal sikre en reel uddannelsesgaranti, så drømmen om at få en faglært uddannelse kan blive til virkelighed. Og vi skal sikre ordentlige uddannelser, ikke mindst erhvervsuddannelserne. Om dem vil jeg gerne sige lidt. For det er jo sådan, at en reform ligger lige om hjørnet. Jeg vil ikke sige så meget om indhold her i dag, men jeg vil bare sige, at jeg synes, vi i dag skal give hinanden håndslag på, at i den sammenhæng vender vi hver en sten. Vi sikrer, Christine, at vi får alle med. Kære kongres, et par ord om konkurrenceevnen. Danmarks konkurrenceevne er heldigvis bedre end sit ry. Vi er enige om, at en stærk konkurrenceevne er vigtig for job og vækst. Vi er enige om, at der skal gode vilkår til. Men vi skal samtidig huske på, at det jo ikke er alene af virksomhederne, der driver konkurrenceevnen. De lønmodtagere, vi repræsenterer, er i virkeligheden Danmarks konkurrenceevne. Uden dem, så vil Danmark gå i stå. Uden håndværkeren vil vi aldrig få bygget skoler, plejehjem og broer. Uden HK'eren vil vi ikke kunne drive de offentlige kontorer eller handle i butikkerne. Uden pædagogen vil vi ikke kunne forpasse vores børn, mens vi går på arbejde. I LO repræsenterer vi fortsat omkring 1 million lønmodtagere. Lønmodtagere, som er stolte af deres fag og deres håndværk. Stolte af deres hænders værk. Stolte af, at de er deres løn værd. Stolte af at bidrage til Danmarks vækst. Jeg er faktisk også ganske stolt af dem. Man kan vel sige det på den måde, at de danske lønmodtagere er i virkeligheden jo løsningen. Det er dem, som skal bestride de job, der er i fremtiden, og som skal udgøre fundamentet for et velfærdssamfund. Det er dem, som skal rustes med uddannelse, så vi i fremtiden kan konkurrere på det globale marked. Og det er dem, som skal sikre, at både den private og den offentlige sektor udvikler sig. De danske lønmodtagere er nøglen til et stærkt velfærdssamfund. Lige præcis derfor er det helt centralt, at de er rustet med både uddannelse og job. Lad mig så også knytte et par kommentarer til social dumping. De danske lønmodtagere har ikke kun brug for job og uddannelse. De har også brug for, at vi tager hånd om social dumping. Social dumping er en af vores tids største trusler. Den virkelighed er I enige med os i, og derfor har I også taget fat. Tak for det til Helle og alle andre. Men virkeligheden er jo ikke gået op for de borgerlige endnu. Altså, jeg har det sådan, jeg håber stadigvæk, at de kommer til fornuft. At de lærer af deres fejl. Altså, fordi I ved jo godt, man kan jo sige det på den måde, hvis det er sandt, det der med, at vi lærer af vores fejl, så er der måske alligevel en chance for, at kuglestøderen Tulle og Lille Lars endda kan blive belært om end. Tog kører videre uden de borgerlige, når det kommer til social dumping. Det gør den ikke bare, fordi de ikke tager truslerne alvorligt, men fordi deres tillid og tiltro til de danske lønmodtagere er helt i bund. De borgerlige og visse arbejdsgivere har forsøgt at skabe løgnagtige myter om,
at vi er dovne. Myter om, at vores arbejdsløse hellere vil svælge i de tårnhøje offentlige ydelser, end at stå op hver morgen til et liv med arbejde. Et liv med kolleger og glæden ved det at kunne forsørge sig selv og sin familie. Deres myter, kære venner, tåler ikke et faktatjek. Det er løgn og myter. Det er usagligt. Jeg synes, det er uanstændigt og uværdigt at beskylde danske lønmodtagere og ikke mindst LO's medlemmer for at være dovne. Det er en frækhed uden lige. Og når jeg så tænker på, at det kommer fra Lars Løkke. Altså, en mand, som har flere øvedage end arbejdsdage. En mand, som hellere vil se passiv i salen end at indtage talerstolen. Og en mand, som jo hverken har standpunkt eller holdning. Den sidste her med standpunkt og holdning vil jeg gerne dvæle en lille smule ved. For jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg så Lars Løkke forklare på tv, hvad forskellen på standpunkt og holdning var. Jeg må indrømme, den var fandme svær. Den var svær. Den er oven i købet så svær, at han heller ikke selv længere taler om standpunkt eller holdning. Nu taler han om en retning. Men venner, hvad hjælper det, når vi ved, at retningen er gal hos Venstre? Ligesom den er det for Liberal Alliance, Dansk Folkeparti og de konservative. Det er måske meget svært for dem, også for svært. Udmeldingerne går i øst og vest. Senest så har vi jo konstateret, at ved deres forslag til finanslov, der er det jo sådan, at 80 milliarder, det er der i forskel fra Dansk Folkepartis forslag til Liberal Alliances. Det er jo det rene vanvid. Og det fortæller os jo kun én ting, at det sejler i blå blok. Hvor så Venstre befinder sig i den diskussion, det ved vi jo ikke. Men de har jo som sagt heller ikke hverken standpunkt eller holdning. Man kan jo sige det kort og præcist. Gud skal love, at det ikke er dem, der styrer landet. Kære socialdemokrater, kære partifæller, jeg skal til at runde af, så jeg vil bare sige, bed om at huske på, at job og uddannelse er vejen frem. Husk på, at løsningen er de danske lønmodtagere. Jeg glæder mig til fortsat at arbejde sammen med jer. God kongres.